miljøkrise, vækstkrise, klimakrise, arbejdsløshed, sundhedsproblemer, fattigdom. De langvarige udfordringer, vi som samfund står over for, de er meget lange. Lars René fortalte mig engang et lille citat, som Einstein sagde: "You can't solve, no problem can be solved from the same level of consciousness that created it." Han sagde, at det kan sagtens oversættes til, at de problemer, vi har i det 21. århundrede, ikke kan løses ud fra en 20. århundredes mentalitet. Det giver da meget god mening. Og jeg må erkende, at jeg er lidt af en idealist. Jeg ved dog godt, at idealismen ikke er den, der driver samfundet, når det gælder virksomheder. Derfor har jeg uddannet mig til at beherske mine idealer i en samfundsmæssig kontekst, hvor jeg kan komme til at arbejde med erhvervslivet på en måde, hvor virksomheder kan komme til udtryk og være en gevinst for sig selv og for samfundet. I mine øjne bliver sociale virksomheder til godt købmandskab, når idealerne bliver nyttige redskaber, der kombinerer etik, fornuft og forretning. Det er fedt at være med til at forme en fremtid, hvor jeg ikke behøver at vælge imellem, om jeg skal være hippien, der ingen penge har, men som vil redde verden, eller om jeg helst vil være kapitalisten, som bare gerne vil tjene flere penge. Jeg kan faktisk vælge både og. Jeg kan arbejde i en virksomhed, som både tjener penge, samtidig med, at de løser en social udfordring. For eksempel i studenterorganisationen Danzig, hvor en helt ny generation af unge, som vil noget, arbejder for social innovation. Eller for Tanja Ellis, som er Skandinaviens førende social business ekspert. Hun arbejder for at blande økonomisk og social værdi sammen med forretningsstrategi og innovation. Der er et uomgåeligt behov for nye idéer, partnerskaber og innovative løsninger. Folkemødet er et af eksemplerne på, hvordan vi kan indgå flere partnerskaber. Vi skaber en ny form for ramme og møder mellem beslutningstagerne i erhvervslivet, interesseorganisationerne og politikerne fra Folketinget, EU, kommuner og regioner. Virksomheder, der har sociale og samfundsgavnlige formål som bærende drivkraft, kan blive en vigtig kilde til nye løsninger, vækst og jobskabelse. Som eksempel indgik Arla og Cradle People sidste år under sidste års folkemøde et partnerskab, der resulterede i et involverende koncept, hvor de i samarbejde benyttede folkemødet til at sætte affaldsreduktion og madspild på dagsordenen ved at facilitere nogle workshops. Der er nemlig brug for alle. Private, offentlige, som frivillige, hver for sig og sammen, til at udvikle nye, bæredygtige løsninger og fortælle om de tiltag, der fører os gennem kriserne. Heri ligger motivationen for, at jeg valgte at skrive om sociale virksomheder i mit speciale. Jeg undersøgte, hvordan de sociale virksomheder både kan leve op til et socialt ansvar, men samtidig skabe en forretning, der kan overleve på markedsvilkår, uden at det placerede virksomheden mellem to stole. Men først, kært barn har mange navne. I Danmark taler vi meget om socialøkonomiske virksomheder, social inklusion. Vi taler også om social innovation, sociale iværksættere og sociale virksomheder. For at gøre det hele lidt nemmere i dag, så holder jeg mig til sociale virksomheder. Og det vil så dække det hele. Bare for i dag. Hvad er en social virksomhed så? Hvis man ser på en lige linje, hvor at man i den ene side har en NGO, som er ren velgørenhed, men i den anden ende har en virksomhed med en stærk CSR-profil. NGO'en kan være Kære Danmark, og virksomheden kan være Novo Nordisk. Danmarks hjertebarn. Indimellem så har vi alle mulige slags sociale virksomheder i alle mulige former. Der er alt fra Hus Forbi, Roskilde Festival, Mandag Morgen, Rup og Stop og specialisterne. Selvom de sociale virksomheder er meget forskellige internt, er det vigtigste kendetegn dog, at de alle har det samme, at pengene, altså overskuddet, ikke er målet i sig selv, men midlet til at opnå social værdi. Altså pengene har derfor kun en reel værdi, hvis der i sidste ende kommer en social effekt ud af indtjeningen. Hvilke virksomheder valgte jeg så? Jeg valgte 4 forskellige virksomheder, som alle var forskellige i virksomhedsformen. Men de havde det samme formål, nemlig at gøre en forskel for en gruppe udsatte, som ikke normalt bliver regnet med i vores fællesskab. Den første er Kooperationen. Kooperationen er en brancheforening, der fungerer som forum for sociale iværksættere og sociale virksomheder. De kan udveksle erfaringer, søge støtte og rådgivning i forhold til udviklingen af virksomheden. De har medlemmer, som betaler kontingent, og derved
tjener de penge. Den anden er Haverefugiet. Det har hjemme i Sorø, og deres formål er at udvikle og understøtte haverefugier for stressramte i Danmark. De rehabiliterer sygemeldte mennesker, og den penge, som skulle have gået til medicin, går så til haverefugierne, og på den måde tjener de også pengene. Den tredje er Gladfonden. Det er en vækstfokuseret virksomhed, der både uddanner og ansætter mennesker med og uden handicap. De producerer serviceydelser, produkter og kulturoplevelser, det vil sige, de har glad mad, glad design, glad tv, glad teater, så der er alle mulige variationer. Og de konkurrerer på lige markedsvilkår som alle andre virksomheder. Den sidste og fjerde er Allehånde Køkken. Allehånde Køkken laver mad til frokoster, møder, events, konferencer, og det helt særlige ved Allehånde Køkken er, at de som en del af virksomheden uddanner og ansætter døve inden for den gastronomiske verden. Og deres produkter konkurrerer også på lige vilkår som alle andre cateringvirksomheder, hvis ikke de er dyrere. Jeg vil koncentrere mig om Allehånde Køkken, som også er her i dag på folkemødet. Deres grundholdning er, at det er muligt at drive en virksomhed på konkurrencevilkår, og at alle mennesker udgør en ressource for vores samfund, hvis de får en reel chance for at træde ud af rollen som socialt udsat. Det centrale i deres filosofi er, har du en kvalitetsvare og en professionelt drevet virksomhed, der fungerer på markedsvilkår, så kan man give alle mulighed for at være med på lige vilkår. Hvordan skaber de så overskud på 2 bundlinjer samtidig, uden at falde igennem stolene? Allehånde Køkken har et stærkt socialt formål kombineret med fornuftig forretningsdrift, og det er det unikke ved det. De har nemlig et lige så vigtigt fokus på at tage et socialt ansvar ved at sikre uddannelse og job til den her gruppe døve mennesker, som ikke altid får chancen på arbejdsmarkedet, som de har lige så stor fokus på at tjene pengene. Henrik Riber går simpelthen ud og siger, vi vil normalt se, at han siger, køb vores produkt, døve mennesker har lavet det. Han går i stedet for at sige, vi har et fedt produkt, det er økologisk, det er godt lavet, det konkurrerer på alle andre vilkår, og det er endnu bedre end sidemandens. Desuden er det døve mennesker, der har lavet det. Så han vender det simpelthen om, og det bliver en styrke, at de kan få en vare, som er speciel. Det fører mig til næste punkt. Fælles for mine cases er, at der er en stor utilfredshed med det offentlige systems hjælp til mennesker med psykiske eller fysiske handicap, der ligger til grund for at starte en social virksomhed. Den sociale drivkraft udspringer ofte af en irritation over beskæftigelsesvilkårene blandt en gruppe borgere. De sociale virksomheder adskiller sig fra andre sociale tilbud i kraft af salget af ydelser eller varer. Det er netop den meningsfulde beskæftigelse, der er den afgørende faktor i det udsatte borgers udvikling. Arbejdet motiverer simpelthen de udsatte til yderligere udvikling, samtidig med, at der skabes en arbejdsidentitet, der kan erstatte den tidligere identitet, hvor de ikke føler sig som en del af samfundet. Ved at bidrage til tilblivelsen af en vare eller en ydelse, som andre i samfundet ønsker at betale for, opnår de udsatte en følelse af, at de faktisk bidrager til samfundet. Hvis vi tager Allehånde Køkken som eksempel, så er budskabet til medarbejderne, at netop deres arbejdsindsats er forudsætningen for virksomhedens eksistens. Herved får de en fornyet selvopfattelse og bliver inkluderet i et samfund, anerkender den som personer, der har noget at bidrage med. Jamen, hvad er udfordringerne for de her sociale virksomheder så? Hvorfor er alle virksomheder ikke sociale? De fleste virksomheder er små med få ansatte. Det er også en relativt ung sektor. De fleste blev etableret fra 2007 til 2012. De har udfordringer i forhold til udviklingen og vækst af sektoren, fordi de både skal skabe social og økonomisk værdi samtidigt. De mangler synlighed og kendskab, og de er afhængige af støtte og tilskud, for de kan ikke bare gå ned i banken og sige, hey, jeg har en virksomhed, jeg har 10 blinde, jeg ved ikke, om det lykkes, jeg vil gerne låne 2 millioner. Det fungerer ikke rigtigt, så derfor skal de starte ud med et lån, eller filantropi, eller støtte, eller underskud, kald det hvad det vil. Det, der overraskede mig under mit speciale, var, at de sociale virksomheder opnår stadig større anerkendelse for deres innovative bud på koblingen af erhvervsdrift med løsningen af de samfundsmæssige udfordringer. Jeg troede simpelthen ikke. Jeg troede efter 6-8 måneder, jeg ville komme frem til, det er ikke muligt at køre på de 2 ben samtidigt. Jeg fandt ud af, tværtimod, at slaget,
det skal vendes i midten af den private, offentlige og frivillige sektor, for det er der, de sociale virksomheder befinder sig. Det vigtigste, jeg fandt frem til ved undersøgelsen af, om de både kunne levere det ene og det andet samtidig, var, at hvis Danmark skal realisere det store potentiale, sociale virksomheder rummer, så er der behov for en bredt forankret og velkoordineret indsats i landet. Siden jeg afleverede i december, er jeg blevet dejligt positivt overrasket, for jeg kan se, at der er flere og flere individer og virksomheder, som hjælper de sociale virksomheder på vej. Det er for eksempel den Sociale Kapitalfond. De giver økonomisk støtte, sparring, muligheder for netværk, og det er lige det, de har brug for at de kan udfylde deres potentiale. Der skal være partnerskaber og bedre netværk på tværs af sektorerne. Der skal være styrket iværksætteri og kompetenceudvikling. Der er bedre finansieringsmuligheder, og der skal være synliggørelsen af effekten af, hvad er det egentlig, de her sociale virksomheder kan. Som afslutning vil jeg gerne understrege, jeg siger ikke, at sociale virksomheder er svaret på alle de udfordringer, vi har i det 21. århundrede. Jeg siger, at de i hvert fald giver et bud på at tænke på nye måder og udfordre vores tankegang om socialt udsatte, beskæftigelsespolitikken og hvordan driver man egentlig en succesfyldt virksomhed. Jeg ser frem til den nære fremtid, hvor innovative velfærdspionerer og samfundsansvarlige kapitalister baner vej for sociale og miljømæssige forretningsløsninger, hvor altruisme og næstekærlighed går hånd i hånd med økonomisk vækst. Tak fordi I lyttede med.